Indeklima er egentlig det rum, der omgiver os. Så når vi snakker om indeklima, så er det både noget med lyd, luft, lys og temperatur. Indeklima er vigtigt for os, fordi det jo påvirker os, fordi vi bliver omgivet af det hele tiden. Så hvis man prøver at holde det i relation til, hvad vi ellers bliver påvirket af, så spiser vi cirka 1 kilo mad. Vi indtager 3 kilo væske, og så indtager vi faktisk også 15 kilo luft. Og den her ekstra, de der 15 kilo, det er jo meget at putte i munden, så det er jo ret vigtigt, at det er lige så godt som det mad, jeg vælger at indtage. Og det har man måske ikke helt haft fokus på. I hvert fald er lidt svært at få det med i helhedsbetragtningen her. Og vi har et eller andet boost omkring sundhed, økologi, der er meget fokus på det. Og der halter indeklimaet måske en lille smule bagefter. Hvis vi starter med temperatur, så er den sådan meget lige til. Er der for varmt, er der for koldt? Det er typisk den påvirkning, vi har fra temperatur. Hvis man går til de andre og kigger på lys, så ved vi, at for lidt lys, at for lidt adgang til dagslys, det kan faktisk føre til depression. Så der er egentlig sådan en påvirkning der er til at tage at føle på, kan man sige. I forhold til støj, så ved vi også, at konstant påvirkning af trafikstøj, det kan faktisk fremkalde hjertekarsygdom, eller kan være årsag til det. Og i forhold til luften og typisk CO2, men det er jo også afgasning fra materialer, der påvirker os, men hvis vi tager vores CO2-niveau hjemme i boligen, så er det her med at få luftet ud og hele tiden få frisk luft, det kan nogle gange være lidt svært. Så du når højt op i forhold til CO2-niveau ret hurtigt egentlig. Der skal ikke ret meget til. For at få et godt indeklima, så er det vigtigt, at man har fokus på at få luft ud derhjemme. Ha' nogle gode vaner i forhold til udluftning. I forhold til temperatur, der skal vi nok vende os til at have solafskærmning, i hvert fald i nyere boliger. Et godt indeklima, når vi kigger på lyd, er sværere at lave om som umiddelbart. Der vil det typisk kræve, at man får nye lofter, eller det kunne være i hvert fald et tiltag. Det kan også være gardiner og tæpper, men der er ikke så mange, der har gardiner og tæpper i dag, som vi så tidligere. Så det her med måske også at have et godt udgangspunkt, det kunne være for eksempel akustiklofter. Et godt indeklima behøver bestemt ikke være dyrt at etablere. Et godt indeklima kræver, at man tænker sig om. Jeg tror mere, det er den vinkel, man skal have på. Det er rigtigt, at der er nogle tiltag er dyrere end andre, men mange får man egentlig gratis forærende ved at tænke sig om. Det er klart, at de nye boliger har nogle fordele, fordi man har fået mere viden, og man bygger på en anden måde. Så står der 90% tilbage, som er ældre byggeri, og det skal selvfølgelig også oprustes i forhold til indeklima. Det er ikke nødvendigvis skidt indeklimamæssigt at have et ældre byggeri, fordi sådan noget som dagslysforhold, det er faktisk ret godt. Men sådan noget som ventilation er selvfølgelig ikke noget, der bare kører automatisk i ældre boliger. Så der er det vigtigt at have fokus på sådan nogle ting. Hvis man kigger på, hvordan indeklimaet har en samfundsmæssig betydning, så kan man gå ind og kigge på, hvad er de overordnede påvirkninger af et godt indeklima. Og der er det lidt differentieret, så hvis vi kigger på kontorer, så kan vi kigge på produktivitet. Og der ved vi, at jo bedre luftkvalitet der er på kontoret, jo højere produktivitet. Samme undersøgelse er lavet omkring støj. Jo mere støj, jo lavere produktivitet. Hvis vi kigger på skoler, er det samme tendens. Jo bedre luftkvalitet, jo bedre produktivitet. Når vi kigger på boligerne, så er det vores sundhed. Så det kunne være antal sygedage, og det kan være vores søvnkvalitet, som indeklimaet påvirker. Indeklima er en del af social bæredygtighed. Så når vi snakker bæredygtighed, så har vi både miljø og økonomi og social. Og indeklimaet hører inde under social bæredygtighed, som er en del af det. Så det er der, det passer ind og er også en del af DGNB. Og så er der jo så kommet DGNB Hjerte, som har ekstra fokus på indeklima. Så hvis du gør det ekstra godt indeklimamæssigt, så får du så et hjerte med i DGNB-certificeringen. Hvis man vil kigge på eller sikre sig, at man får det her gode indeklima, og når man så går ud og vælger materialer, hvad er det så, man skal vælge, så er der for eksempel indeklimamærket, som har fokus på afgasning. Så hvis du køber materialer, som er indeklimamærket, så har du også en rimelig garanti for, at det her materiale er faktisk i orden. Der kommer ikke nogen problemer i forhold til afgasning til mit indeklima, som vil skade mig.